Så i 21, jeg tager toget til Valby på daværende tidspunkt, cykler 4 kilometer på en havelåge, jeg er stående på Valby station, ud til Hvidovre Hospital, så bliver min cykel stjålet på et tidspunkt. Så tænker jeg, så må jeg prøve at løbe derhen. Sådan. Altså, der tror jeg er blevet en lille smule formet, at have lyttet til nogle af de her, og ligesom fundet ud af, at der er nogen, der løber rigtig, rigtig langt. Altså løber flere 100 miles, og selvom jeg stadig synes, det var virkelig mærkeligt noget. Jeg kan slet ikke forestille mig selv at løbe en maraton. Men så begynder jeg at løbe de der 4 kilometer frem og tilbage fra Valby til Hvidovre. Og så egentlig bliver det til en hverdagsrutine. Og så tænker jeg, okay, det kunne da godt være. Og det giver jo til synligheden et eller andet. Ikke at, altså, jeg synes stadig, det er lidt nederen at løbe, og det ikke er så lidt sjovt, men det giver et eller andet, kan jeg jo mærke. Og så tænker jeg, det kunne da godt være. Prøv at løbe 10 kilometer. Prøv at løbe 15. Prøv at løbe 21. Så bygger jeg sådan stille og roligt. Jeg starter der i foråret 21. Efter cyklen bliver stjålet, og så begynder jeg sådan stille og roligt, og så siger jeg til Nick, min makker på arbejdet, altså min rigtig, rigtig gode ven, siger, altså, jeg tror ikke, jeg kan løbe et maraton lige her i løbet af sommeren, hvis jeg tager mig lidt sammen. Det kan du ikke, og sådan noget, men alligevel, jeg tror også, han støtter, altså. Så jamen, det skal du da bare gøre. Og jeg har slet ikke nogen intention om at melde mig til nogle løb eller noget. Det er bare, altså jeg prøver bare at rykke min egen grænse. Jeg løber 30 kilometer også, så går fint. Stadig svært, altså sådan en lang tur, når man ikke synes, det er specielt fedt at løbe, og ikke føler, man er god til det eller noget. Og så skal vi faktisk vaccineres der i sommer 21 mod corona, og der er jo den her debat, der er jo masser af lejre, der er jo nogen, der siger til mig, at jeg kommer til at dø, altså af at tage den der vaccine, og det er også fair nok, altså respekt for forskellige holdninger. Jeg fortryder også den dag i dag, jeg har taget den, ikke at jeg tror, at jeg kommer til at dø af det, eller ville have været død af det, men anyway, så tænker jeg, hvis nu de har ret, ikke jeg tror på det, ellers ville jeg jo selvfølgelig ikke have taget den, men hvis nu de har ret, så skal jeg i hvert fald have løbet 42,2 kilometer inden. Så dagen før, at vi skal have det der første skud, Moderna, eller hvad det hedder, så har jeg bare besluttet, at jeg skal løbe et maraton på egen hånd. Så jeg har bare fundet en rute på Google Maps, sådan cirka. Jeg tror endda, det er før. Jeg har ikke noget løbeur endnu. Så jeg bruger bare en eller anden, den der Under Armour's Map, My Run-agtig på telefonen til at track, og så løber jeg de der 42,2. Jeg tror faktisk, jeg har prøvet en enkelt gang, for at være helt ærlig, inden da, måske nogle weekender inden eller noget, hvor jeg havde sat mig for, at jeg skulle løbe et maraton nu, og så kommer jeg hjem efter en halv, og skulle skide eller andet. Der var mange gode undskyldninger, ikke? Men der lykkedes jeg med det, på grund af, hvis nu jeg skulle have været død, ikke, så skulle jeg lige have vinget den af. Det kan jeg så ikke anbefale, altså det der med at løbe sit første maraton, og så tage ud og blive vaccineret dagen efter. Det kan godt være, at min krop har været lidt mere modtagelig for at få det dårligt, ikke? Fordi jeg husker det, som jeg fik det ret skidt, faktisk. Men anyways, jeg forlod den der på lige under 4 timer. Altså, det var også sådan en ting, ikke at det betød det store, og det betyder jo ikke en skid, fordi det ikke er et officielt maraton. Altså, men det var sådan en ting, at jeg havde ligesom sjuset mig frem til, at okay, hvis man er mand, så skal man gerne, hvis man bare er lidt badass, så skal man gerne kunne løbe under 4 timer. Ikke? Jamen, jeg har virkelig ikke forstand på de der løb der. Men hvad er sådan... Verdensrekorden er lige under 2 timer for en mand, ikke? Ja, men det er jo så verdensrekorden. Altså, hvad er sådan den gennemsnitlige maratonstid? Ja. Du er sådan en OK maratonløber. Ja, godt spørgsmål. Nå, okay. Om du godt, hvad du vidste. Nej, men det er stadig ikke en verden, jeg interesserer mig specielt meget for. Altså tidsmæssigt og det der. Men altså, hvis man er en dygtig maratonløber som mand, så skal man i hvert fald under 3 timer. Altså, hvis det er det, man fokuserer på, hvis man skal være nogenlunde hurtig. Altså, som sagt... jeg tror, verdensrekorden er lige under 2 timer. Ikke? Den er i hvert fald blevet sat på det. Jeg kan huske en gang, jeg så en DR-dokumentar, hvor det var også en hel opsætning til Berlin Marathon, eller hvor det var altså, med en bil med laser, og du ved, han har sådan en hel kortege af frontrunners, ikke? Der ligesom pacer ham og sådan noget.
altså, det er i hvert fald det omkring 2 timer. Ja. Altså, jeg har faktisk lige set, den danske akkord er lige blevet sat af en på 2 timer og 7 minutter, eller sådan noget. Altså, de løber sindssygt stærkt, ikke? Ja, skal man så sige, fordi jeg føler lidt, altså ultraløb, det er jo kommet senere. Der var jo en gang, alle til, jeg har løbet et maraton. Det maraton er the shit. Og for sådan en som dig, der er jo et maraton jo... Ja. Altså, jeg går fra, det er jo nothing, altså fordi, at du tænker ikke de baner. Så jeg tænker, maratonløbet, det ligger der, hvor man kæmper mod en tid. Ultraløbet, er det der, hvor man kæmper mod længden? Jamen, der er mange kategorier, ikke? Og der er mange måder at gå til det. Altså, der er også, altså, det er svært at sige det der, om det er hårdere at løbe en langsom 100 kilometer, end det er at løbe en hurtig maraton. Altså, ja, okay. Jeg synes nogle gange, hvis jeg har prøvet at løbe en rigtig hurtig 5 kilometer, så kan det være ret hårdt for kroppen de næste dage og noget, ikke? Også at jeg måske har mærket det gamle knæ, ikke? Altså... Jeg er egentlig kommet ret meget væk fra at prøve at løbe hurtigt, altså, fordi at jeg føler mig bare meget mere udsat. Jeg har også snakket sindssygt meget om det i løb for livet, altså den her angst for at blive skadet igen, ikke? Og nu i år har jeg haft en lille smule bøvl med knæet, ikke? Hvor at jeg har haft nogle perioder, hvor det kan være ret godt, og den der frygt, der opstår igen, ikke? For at være rigtig skadet. Der føler jeg mig bare mere udsat ved hurtigt løb. Så jeg ved sgu ikke, det er svært at sammenligne. Altså, men jeg finder i hvert fald hurtigt ud af, at det ikke interesserer mig at løbe specielt hurtigt, fordi lige i starten der, okay, så har jeg løbet de der første 42, ikke? Og fedt, mand. Nå, var du høj? Ja, totalt og stolt, og altså selvom der var jo ikke nogen, altså... Jeg stod til ansvar for, vel, men jeg havde selvfølgelig fortalt min kone og min far og mor, at nu løber jeg, ikke? Og det var sådan en sommerdag, du ved, ikke? Hvor de har måske næsten været vågen ude i haven, da jeg kom hjem, ikke? Men altså totalt stolt, jeg blev altså mega høj af det. Også fordi jeg var meget i tvivl, om jeg kunne, altså, og som jeg sagde, jeg har aldrig tænkt, at jeg skulle løbe et maraton, og kender ikke rigtig på daværende tidspunkt nogen, der gør sådan noget. Altså, så det var sådan en meget freaky ting. Men så fortsætter jeg egentlig resten af året. Altså det var om sommeren, og så fortsætter jeg at holde mig til den distance, ikke? Og det tør jeg ikke endnu at tænke i ultraløb. Så jeg tror, jeg løber cirka en maraton om måneden. Men du var bevidst om fænomenet ultraløb. Det har du været hele tiden. Ja, det var det igennem dit... Jamen, det var igennem de der podcast, altså, som jeg lyttede til Joe Rogan fra starten, ikke? Og det var David Goggins, der han havde med som gæst, og han inspirerede mig på mange måder. Altså det der med... Fordi han snakkede meget om det der med at gøre, når han ikke har lyst til, egentlig. Altså, og det tror jeg, han har ret i på mange måder, at det kan være givende, man kan lære meget af det, men altså for mig har det været lidt anderledes, fordi i starten kunne jeg ikke lide at løbe, nu kan jeg egentlig godt lide det på mange måder, fordi det er både en passion, ikke? Og en del af mig på mange måder, altså, men i starten var det bare det der med at komme ud af komfortzonen og kæmpe mod dæmonerne, men ja, så jeg havde hørt om, ja, det vidste selvfølgelig godt, hvad et maraton var, men det var ultraløb, og jeg hørte tale om løb, det var ikke maratonløbere. Ja. Men altså, hvis jeg må sige noget, ja. Fordi jeg står på sidelinjen af alt det her, sammen med dine andre venner også, og fælles venner selvfølgelig, og vi opfatter jo også lige pludselig, at du begynder at løbe. Altså, vi husker jo selvfølgelig, at du fik en knæskade for fodbolden, som du også fortalte tidligere, og så tror jeg, der var noget pause og noget, du ved, et eller andet. Men lige pludselig, så løb du en tur. Så løb du en lidt længere tur. Ja. Og det tror jeg, vi har sagt det før. Altså, vi husker jo, at du på sindssygt hurtig tid lige pludselig bare løber fucking langt. Ja. Jamen, altså, det er jo ikke noget, det er ikke noget, der har taget dig flere år og trænet dig op til. Lige pludselig så sker det bare, at du synes, jeg prøver at løbe 5 km. Ja. Bum, så løb en maraton. Ja. Jamen, det gik stærkt, altså, fordi som sagt, det er april-maj-agtigt, at den cykel den bliver stjålet, og så er det måske i juli, at jeg løber det maraton. Ja. Altså, men det er jo også igen, alting er på egen hånd. Jeg snuser bare til det. Jeg føler, at jeg har tiden i weekenderne. Altså kan jeg egentlig godt lide, at jeg er blevet inspireret af de her mennesker til at stå tidligt op nogle dage og løbe nogle lange ture. Altså, jeg kan huske altså, den der følelse, at altså... Ja, det kan også lyde lidt dumt, men at man føler sig lidt sejere end de andre, men lidt mere ovenpå. Altså når man stod op 4:00 en lørdag, uden at have lyst til det, og løber 21 kilometer, eller hvad det er, og kommer hjem og laver spejlæg og pandekager til familien, ikke? Og så okay, så er dagen i gang, ikke? Vi har 25.000 skridt i banken, ikke? Hvad så, mand? Ja, har I så længe? Ja. Altså,
Du ved, så der starter det ligesom, at det giver en eller anden gejst, og det tror jeg bare, at jeg har fundet ud af, at jeg har manglet. Altså, som jeg sagde, at jeg var lidt, følte, at jeg røg lidt en lille smule ned i et hul der under covid, ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle. Altså, jeg tror, jeg har brug for at max lidt ud af nogle ting, og også, altså, have lidt travlt. Altså, jeg er ikke så god til at kede mig for meget, så ender jeg bare med at ryge og drikke, og altså, hygge mig for meget, ikke? Så, men ja, så jeg tager det egentlig bare step i step der, og så holder jeg mig til den marathondistance resten af året, og fordi også, at det her, man bliver hurtigt hook på at prøve at løbe lidt stærkere, tænker jeg, fordi så har du nogle dage, ikke, hvor det bare... Og du får holde kæft, mand. Altså, der begynder du sådan lidt at kigge på tiden. Jamen, det gør jeg meget, altså, fordi det er det første. Altså, det tror jeg gælder sig for næsten alle. At efter den første maraton, det er sådan, kan vide, om vi kan løbe hurtigere næste gang, ikke? Og det kunne jeg godt. Altså, jeg ender faktisk... altså, i løbet af den sommer der ender jeg med at løbe en på 3.15, 3.20-agtig. Altså, det er sgu hurtigt for mig. Altså, jeg har købt helt sprit nye sko, og jeg har aldrig haft så svære vabler som under den tur, fordi jeg havde ikke på det tidspunkt vidst, at der var noget, der hed løbesokker, så bare almindelige sokker på, så sveden har ikke kunne komme væk, så jeg havde bare, altså, under hele svangen på begge fødder, der var en stor vabel, der bare blev til sår og betændt, og det er den værste gang vabel, jeg har prøvet at have. Men også derefter, der tror jeg, der finder jeg hurtigt ud af, at okay, altså der er ikke noget, der er fandme langt op til dem, der er gode, ikke? Altså, fordi som sagt, så snakker vi 2.10 eller 2.15 eller et eller andet, ikke? For at du er i nærheden af at være god, ikke? Altså tænker jeg, nej, det der ultraløb, det lyder sindssygt spændende, og nu har jeg ligesom fundet ud af, okay, man kan godt løbe 40 kilometer, altså selvom man bare er en normal menneske.